Det er godt, at Claus han kan med. Har du set min Jesus sæd? Ja, har I set den? Der er ikke noget på? Nej. Den er ligesom mig. Jeg er blank. Ja. Det er mig, når jeg kom til Jesus. Okay. Så er jeg helt ren. Oh. Før der var jeg sådan overskrevet med alt muligt krusidulle noget. Ja, helt klart. Det er simpelthen for nemt for dig, det her, hva'? Yes. Men nu er jeg kommet til Jesus, og så er jeg ren. Nej. Ja, fantastisk. Ja, nej. Nu skal du se. Ja, ja. Ved du hvad, jeg har fundet noget, som jeg er helt vild med. Okay. Og noget, der gør mig helt vildt glad. Okay. Noget, som børnene også kender. Okay. Jeg har fundet en julekalender. Den er flot. Vent lidt. Har du fundet den her ud? Det var sådan lidt. Har du fundet den her ud? Den købte jeg i sidste uge, om fredagen. Og den glæder jeg mig helt vildt til. Ja, den har stået ude i køkkenet hele ugen. Eller her i weekenden. Og jeg glæder mig helt vildt til at åbne til at smage noget chokolade. Jeg tror faktisk, det smager helt vildt godt. Det er helt vildt godt. Nej, det tror jeg ikke der. Det tror jeg faktisk ikke der. Jeg tror faktisk slet ikke, du kan lide chokolade. Hvorfor kigger du på Danny? Undskyld. Jeg tror slet ikke, chokolade er godt. Og det smager ikke godt, og jeg tror, det er farligt. Nå? Og det er slet ikke godt. Nej, du skal slet ikke spise det. Nej. Aha. Hvad, børn, hvor mange kan godt lide chokolade? Det kan jeg også godt. Ved du hvad? Vi snyder lige lidt. Prøv at se her. Den er tom. Uh-oh. Jeg prøver lige at kigge her. Jamen, jeg ved godt, jeg snyder lige. Nummer to, den er også tom. Det var lige, det var tidligere orden. Det skal slet ikke orden. Nej, prøv lige, nu tager jeg altså lige, der er et eller andet i vej med den julekalender her. Den er også tom. Uh-oh. Prøv, min julekalender, den er tom. Uh-oh. Kender du noget til det, Ditte? Måske lidt. Jeg er okay. Lidt vild af chokolade. Jamen. Og det smager faktisk ret godt. Og jeg er sikker på, den er til mig. Den stod lige ved siden af hundeladen op på håret. Og du må godt få noget. Må jeg godt få noget af det her? Ja, det er det. Det er resterne. Og er det resterne fra min julekalender? Ja, det er resterne. Okay. Men hunden, de spiser da ikke chokolade, gør jo, de det? Jo, det gør de. Det tror jeg ikke helt på. Nej, hun kan ikke tåle chokolade. Ser jeg ikke ud som en hund, måske? Og jeg spiser chokolade. Ja, det er din tur. Jo, men... Ja. Jeg tror ikke... Prøv lige at høre her. Ja. Har du ikke set 101 dalmatiner? Jo. Ja. Okay. Og da de var små, ikke, der var de helt hvide, ligesom mig. Ja. Og så spiste de chokolade. Masser af chokolade. Og hutti, så havde de masser af små chokoladefrikker. Chokoladeprikker? Ja. Nu kigger du på Danny igen. Det er mig, der snakker. Ja, undskyld. Altså, jeg ved godt, hun står herovre, ikke også? Men det er mig, der snakker. Ja, du har chokoladeprikker? Nej, ikke nu. Hold op med det der. Ikke nu. Jeg tror, du må skøre. Det næste, det siger, du er... Det næste, det siger, du også spiser slik, måske. Hvad vil I sige? Nej, helt ærligt. Hunden spiser ikke slik. Hvem har skrevet det fjat? Hvad? Hvem har skrevet det fjat her? Det har jeg ikke gjort. Jeg spiser dig så slik. Oh. Jeg elsker slik. Det ved jeg ikke rigtigt. Hvad så med... hvad så med alt det slik, der du købte tidligere? Eller du havde her tidligere? Hvad skulle du med det, når du ikke spiser slik? Der var ikke nogen slikposer. Og desuden er det en hemmelighed. Fordi det er til nogle meget søde børn. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor de er henne. Kan du så ikke lige stå og kigge lidt efter dem? Jeg tror ikke, der er nogen. Ja, den kan godt gå. Ja. Men jeg tror ikke, han siger slik. Gør han det? Ja. Okay. Faktisk så er der... Jeg har også fået øje på en. Det er mit. Du skal lige vende kassen rundt. Jeg vender den rundt. Ja, du skal lige vende den rundt. Jeg skal have de der derovre. Og de der derovre. Så du skal lige vende den rundt. Okay. Ja. Kom nu. Så. Tak. Sådan der. Ja. Okay. Nu skal du høre... Ja. Gør lige sådan her. Jeg skal lige bruge den her. Men faktisk så kan jeg se et sødt barn hernede. Han sidder dernede i den grå trøje dernede, helt ude i siden. Ja. Ham den lille dernede. Og han er også godt på. Nej, det er ikke sikkert. Men jeg ved faktisk godt, hvor der er nogle søde klogebørn henne. Jeg ved godt, hvor de er henne. Okay. Ja. De er faktisk lige her. Okay, jeg kan stadig ikke se dem. De er det? Ja. Kig nu godt efter. Okay. Ej, jeg driller også her. Driller du op bare? Okay, unger. Jeg mener, sidde her,
Kan I ikke komme herop på en række? Kan du ikke lige flytte det der chokolade? Skal jeg flytte det chokolade? Tak, tak. Det tager jeg bare der lige med tak, mit. Tak, tak. Og så skal du flytte din tekst. Den ligger om på min slikpose. Alle en slikpose. Ja. Tak, tak. Åh, oh, de er tunge. Jeg tror ikke, du spiser slik. Okay. Ja, det er poserne. Hvis de er lidt røde, så er det ikke mig. Hundesavl. Lækker. Nu har vi haft en sang her, der handler om at tænde lys i vores hjerter og julestjerner. Der er masser af julestjerner her. Vi har første søndag advent, og advent, det betyder, det er fra latin, og betyder adventus diminus, eller dimini hedder det. Det betyder Herrens komme, eller Herrens ankomst. Og det er det, vi fejrer her op til jul, at Herren han skal komme. Og jeg vil godt starte her med at læse fra Johannes evangeliet, det første kapitel. Vi havde for øvrigt her i vores hjemmegruppe eller alfagruppe her, at det er godt at starte med evangelierne. Og Johannes evangeliet er et specielt godt sted at starte. Og der står, i begyndelsen var ordet hos Gud, og ordet var Gud, og ordet blev til fra begyndelsen sammen med Gud, og alt er blevet skabt ved det ord, og ordet blev liv, og det liv blev menneskets lys, og lyset stråler midt i mørket, men mørket fik ikke bugt med det. Nu ved jeg, at der er en her i kirken, der hedder Rasmus, og han er jo elektriker. Så jeg ved også godt, at nu når der er noget galt med lys, ligesom bare her i formiddag, at så er det jo tip, så tager vi nu og ringer til en elektriker. Det er mørkt, og der er ikke lys i huset. Men det første Rasmus, han tænker på, det tror jeg ikke, det er. Må nu lyset det for bugt for det mørke der? Må det er nok at skifte sikringen? Er det sikringen, det er galt med, eller er det pæren, det er galt med? Må det egentlig er nok? Må mørket egentlig er stærkere end lyset? Det tror jeg ikke, at det er hans første tanke. Jeg tror, at han har en fuld overbevisning om, at lyset, det er bare stærkere end mørket. Det er bare naturlov, at lyset, det er stærkere. Og jeg er også sikker på, at selvom man har nogle sorte huller ude i universet, så tror jeg stadigvæk, at det mindste lys, at det vil kunne ses i mørket. Sådan er det bare. Uanset hvor lille lys det er, så vil det bare kunne ses. Jeg synes også, at det her er en dejlig tid, nu når man kommer cyklen sådan en mørk morgen, der er klokken lidt i fem på arbejde. Og så kan man se, at der er stadigvæk nogle steder, hvor der er lys. Og der skal ikke meget lys til, før man kan se det. Jeg tager sådan lidt ting med. Blandt andet har jeg taget sådan et lys med, så jeg kan sidde fast hernede i. Men nu når vi... Det her er faktisk ikke et helt almindeligt lys. Jeg tror jo godt, I kan se. Det her, det er faktisk et kalenderlys. Det her, det er faktisk et lys, som man egentlig begynder at tælle dagene til, hvornår at det er juleaften. Der kommer lys i det. Men sådan lys her,
det tænder man for, at det skal danne glæde. For at mørket, det skal fortrænges. Og der var faktisk en gang, for ikke så voldsomt mange år tilbage, hvor man egentlig tog sådan en lyser, og så gik man egentlig over, og satte det over i vinduet. Fordi at Danmark har faktisk været i krig. Og der havde man faktisk mørklægningsgardiner for. Og det hele det skulle være mørkt, fordi fjenden skulle bare ikke kunne se mig. Det var egentlig det egentlig handlede om. At lyset, det ville fortrænge mørket. Og hvis man kunne se lyset i vinduerne i byen, så ville det være større sandsynlighed for, at tyskerne ville bombe byen. Så derfor valgte man egentlig at tage nogle mørklægningsgardiner. Og så den dag, hvor Danmark blev fri, den 4. maj 1945, der rykkede man de der mørklægningsgardiner ned, smed dem ud på gaden og tændte ild i det, og så tændte man lys i vinduerne. Fordi nu kunne man have lov til at vise, her er lys, vi sætter lys i mørket. Fordi at lyset skal sejre over mørket. Det synes jeg også, at det er et meget godt billede, at man egentlig kan se. Så der er faktisk mange måder, man siger, at det er mørkt på. Jeg vil læse her fra Matthæus evangeliet, det 5. kapitel, fra vers 14. I er verdens lys. En by, der ligger på et bjerg, kan ikke skjules. Man tænder heller ikke et lys og sætter det under en skæppe, men i en stage, så alle så det lys i alle huse. Ja, så man kan se lyset i alle huse. Således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres far, som er i himlen. Jeg har også taget et andet lille lys med. Det her, det er godt nok batteridraven. Og det er fordi, at der er jo ikke nogen børn, der skal have nogle dårlige idéer med at tage en lys, strenlys, og så sætte det over en spand over det. Fordi, at når man har et lys, og sætter en spand over det, så kan man jo slet ikke se lyset. Så er lyset jo bare helt væk. Så er der jo ingen, der får glæde af det. Det hjælper jo ikke, at man har et lys, og så bare gemmer det væk og står tændt, så er det jo ingen nyt til. Det skal frem, så alle kan se det, og så man kan glædes ved det. Nu ved jeg godt, der er meget lys heroverfra. Så det kan godt være svært at se sådan et meget svagt lys. Men hvis det er helt mørkt, så er det faktisk meget nemt at se et svagt lys. Men den dag, at Jesus han kom ned til os, der fik vi at vide, at vi er lyset. Han tændte et lille lys i os, i dig og mig. Et lille lys, som ikke skal gemmes bort. Et lille lys, som må skinne. Det kan godt være, at man sådan set synes, at det lille lys, jeg har, at det er ikke ret meget. Det er bare sådan et, der bare er lidt og svagt. Men et svagt lys kan jo også skinne ud i mørket. Det kan også fortrænge mørket. Der skal ikke ret meget strøm til for sådan en lille pære at fortrænge mørket. Heller ikke selvom det er det dybeste mørke. Jeg vil læse videre her i Johannes evangelie, det 1. kapitel. Der kom et menneske udsendt fra Gud. Hans navn var Johannes. Han kom for at aflægge vidnesbyrd om, at han skulle vidne om lyset, for at alle skulle komme til tro ved ham. Selv var han ikke lyset, men kun vidne om lyset. Lyset, det sande lys, som oplyser et hvert menneske, var kommet til verden, og han var i verden, og verden var
blevet vidne. Verden var blevet til ved ham, og verden kendte ham ikke. Han kom til sin egne, men hans egne tog ikke imod ham. Men han kom til dem, der tog imod ham, gav han ret til, at de kunne blive Guds børn. Dem, der tror på hans navn, de er ikke født af blod, ikke af køds vilje, men af Guds vilje. Det er vigtigt egentlig at forstå, hvad man siger, at det lille lys, vi har, hvad man siger, det lys, at Jesus han kom, at Maria hun blev befrugtet af Helligånden. Gud han valgte, Maria, du skal bære det frem, det barn frem, det der skal være verdens lys. Lige pludselig så mindede Gud mig egentlig om, eller Helligånden mig om, at det er faktisk er stort, det han egentlig har gjort, at han egentlig valgte sådan en pige som en Maria. Hun havde ikke en mand. Hun var ikke gift. Men alligevel så valgte han hende. Og når man egentlig ser på, hvordan egentlig traditionerne er i, hvad man siger, blandt jøderne, så kunne hun lige så godt se, at altså, her er en, der er blevet gravid. Hun er blevet fanget i hår. Så hende kommer faktisk have stenet til død. Men det tror jeg bare aldrig nogensinde på, at Gud han egentlig vil tillade. At Jesus han skulle sige, at det skulle være slut der. Så tror jeg, han er grebet ind på en anden måde. Men jeg synes, det er fantastisk, at man ser, at englen de kommer til Maria. Og fortæller hende, at du skal have en dreng. Og jeg er overbevist om, at Maria, hun er blevet glad for, at det lige præcis er en dreng. Fordi at i Israel er det jo sådan, at hvis man skal være sikker sin alderdom, så skal man have drengebørn. Fordi det er dem, der skal brødføre hinanden, nu når man er blevet gammel. Jeg ved godt, vi lever over en helt andet system i dag. Men hun har heller ikke vidst, at han kun skulle blive godt 30. At så skulle han dø og blive korsfæstet. Det tror jeg heller ikke. Jeg tror, at nu har hun tænkt, at hun er glad for at drenge barn, og været meget usikker, fordi at hun var jo... Hun havde jo heller ingen mand, og der var jo altid blevet sendt ned på hende. Men hun vidste, det havde Gud bare styr på det der. Det var hun bare nødt til at tro på, at Gud havde styr på. Hun var nødt til at være afhængig af Gud. Og afhængig af, at det er bare hans vilje. Og så er Gud bare så fantastisk, at hendes kæreste, Josef, at han får en drøm, hvor Gud han egentlig møder ham i drømmen, og fortæller ham, at det barn, Maria har, at det er for mig af, og han skal ikke, hvad man siger, frygt, og tage hende som kone. Og det var sådan, det blev, at han tog hende som kone. Der var to mennesker, der sådan set var lydige. Og det er jo egentlig stort, man siger, specielt set i den tids øjne. Men vi kan alle sammen have et lys, der rent kan skinne. Nu har jeg selv, man siger, gå ind i dem med dansk TV-mission. Det er jo også en form for lys. Det er jo en vision om at få Guds ord ud i hjemmene. Og der kan jeg godt fortælle om en lille ting, man siger. Jeg dengang, at jeg egentlig startede med at komme her i Pinsekirken, det er rigtig mange år siden. Det er... Ja, hvad har det været? Det har jo nok været i 93 eller sådan noget. Ja. Jeg startede med at komme. Det var også i starten af, hvor jeg var blevet kristen. Og der fik jeg det bare sådan, at Danmarks Radio, de sendte gudstjeneste for Folkekirken af. Hvorfor sendte TV2 ikke bare gudstjeneste for Frikirken af? Det synes jeg, det var da et godt alternativ. Men der er bare ikke andre, der har set den samme vision. Og jeg vidste, jeg havde i hvert fald ikke
nogle forudsætninger for, at det kunne ske. Men tiden den gik, og jeg kom med i noget, som hed TV Ølgod, som egentlig, jeg var med fra den første udsendelse af, og så et godt stykke tid frem. Men jeg havde jo stadigvæk den der længsel i, hvad man siger, at ord skulle ud i alle hjemmene. Og sådan set, det tætteste, jeg egentlig var på, det var, at, at jeg var ude og lave en optagelse med Helge Engelbrecht. Og det blev optaget, hvad man siger, og TV Syd var interesseret i det. Og så sad jeg hjemme og så zappede på mit fjernsyn. Og lige pludselig kom jeg over til TV Charlie. Og så opdagede jeg, at det her udsendelse, jeg havde optaget, den var lige pludselig på TV Charlie. Men det var TV Syd, der fik jeg læren for det. Så det var sådan set det tætteste, jeg egentlig var på. Egentlig at få noget på landsdækkende TV. Og. Men for mig var det egentlig glæden nok jo. Jeg behøver jo ikke at få æren. Og det var heller ikke det, der var egentlig var målet, at det egentlig skulle være en danspopsanger, der skulle ud i hjemme. Nej, det var Guds ord, der skulle ud i hjemme. Det er det, jeg kan se, det lille lys, jeg har, som jeg vil forsøge at skinne klart. Det er jo, at ord får ordet ud i hjemme. Det er fantastisk at komme i en kirke, og det er også godt at komme i en kirke. Men nogle gange kan man have lidt for langt til at høre det, eller man kan blive forhindret. Så er det godt, man kan sidde derhjemme. Finde det på YouTube. Jeg forstår ikke, der ikke er så mange andre kirker, der gør det samme. Fordi at der er masser af gode prædikanter. Masser af gode ord. Jeg har det fantastisk, om man siger, når jeg står på min crosstræner. Så sætter jeg en prædiken på, og så hører jeg en prædiken, for der står jeg alligevel stille, og jeg har tid til at lytte, hvis der ikke er nogen børn omkring mig, som der hiver og slider i mig. Men jeg vil læse videre her et lille stykke, der handler om de 10 brudepiger. Der står, himmeriget. Der skal himmeriget ligne 10 brudepiger, som tog deres lamper og gik ud for at møde brudgommen. 5 var tåbelige, og 5 var kloge. De tåbelige tog deres lamper med, men ikke olie. Men de kloge tog både lamper og olie med på deres kander. Da brudgommen lod vente på sig, blev de alle sammen døse og faldt i søvn. Men ved nat lød der et råb, brudgommen kommer. Gå ud og mød ham. Og da vågnede alle pigerne og gjorde deres lamper i stand. De tåbelige sagde til de kloge, giv os noget af jeres olie, for vores lamper er gået ud. Men de kloge svarede, nej, det er ikke nok både til os og jer. Gå hellere hen til købmanden og køb noget selv. Men da de var gået hen for at købe, kom brudgommen, og de, der var rede, gik med ham ind i bryllupssalen, og døren blev lukket. Siden kom de andre piger og sagde, herre, luk os ind. Men han svarede, sandelig siger jeg kender jer ikke. Våg derfor, I kender hverken dagen eller timen. Den her tekst her omkring lys, omkring lamper, det er faktisk en meget alvorlig tekst. Det er en tekst, der handler om at være parat. At vi skal bare være parat til, når Jesus han kommer igen. Brudgommen, det er jo Jesus, og brudepiger, det er menigheden. Det, at de kloge, de har olie nok. Det er, hvad man siger, de ved, at det handler om at være parat. Det handler om at være klar til, at Jesus han kommer igen. Selvom Jesus han har ventet knap 2.000 år på at komme igen, så ved vi, at han kommer igen. Vi tror på, at han kommer igen. Men dem, der er sådan set har olie, og den måde man får olie på, det er jo sådan set at sidde ved Jesu fødder og lytte til ham. Tag ham ind, blive forvandlet via ham.
det er jo den måde, at vi egentlig gør os parat på. At vi begynder, man siger, at sætte det lille lys, som vi har, sætte det frem. Så både at klassekammerater og arbejdskolleger og sådan noget, de kan se. Man kan forsøge at lade være med at gøre ligesom det, det Peter han gjorde. At han fornægtede Jesus den sidste tid. Men han omvendte sig igen. Og det er, selvom man ikke altid har det lys klar, at man nogle gange, så forsøger man egentlig at skjule det. Man kan også godt forsøge man siger, at slukke det, det lys. Fordi at, så er fjenden, han ikke kan se os. Sådan har jeg også nogle gange selv haft det. Haft den tanke. Det kan jo godt være, at man siger, at jeg skulle drosle lidt ned på det der med at fortælle lidt om Jesus. Og, fordi så er det, at prøvelsen de bliver mindre. Men det er bare et bedrag. Prøvelsen vil stadigvæk være der. Uanset om vi har det lille lys, om vi har det tændt. Eller om vi har det slukket. Men ved at vi har det tændt, så ved vi også, at Jesus han er inde i mig. Så står jeg bare ikke alene med tingene. Så ved jeg, så vil han være med mig igennem prøvelserne. Jeg vil slutte af med, at jeg egentlig, Gud han gav mig en drøm her. For et lille stykke tid siden. I den drøm, der kunne jeg se, at jeg stod med et godt kamera. Stort kamera. Og der var alle de store selskaber, de var der. Der var CNN og alle dem der. Og vi var bare klar. Der skulle ske et eller andet helt vildt fantastisk. Og vi var bare klar. Og lige pludselig, så kunne jeg bare se, at nu sker det. Og så opdagede jeg, at ingen hukommelseskort havde i kameraet. Nej. Ej, jeg var bare overhovedet ikke klar. Men jeg vidste nøjagtigt, hvad Gud han egentlig ville have. Han egentlig vil sige. Nogle gange kommer han i syner, andre gange i drømme. Der står, at unge skal sige syner, og gamle skal drømme drømme. Det kan man så ikke være, man synes. Ja. Men jeg vidste nøjagtigt, hvad det var, at han egentlig ville sige til mig. Det er det der med at være parat. Det er ikke, at jeg forventer, at man siger, ikke at være klar, når Jesus han kommer. Men det er, at jeg skal vide, at det er vigtigt at være klar. Det er vigtigt, at jeg gør alt for, hvad man siger, at være klar til, at han kommer igen. At jeg gør, bruger de åbne døre, som han nu har, til at fortælle omkring Jesus. At man ikke er reg for at stille sig frem. Heller ikke, selvom man synes, man er måske er den for bedste for køn, når man siger så. Stille sig frem. Nu blev det her jo optaget til YouTube, så det er jo ud til hele verden. Så kan man så sige, at det kan måske være godt, det er ikke alle, der kan forstå dansk, men så kan han jo bruge det som andre. Nej, det er godt at stå ved, at man er kristen. Hvad stolt er, man er kristen. Amen. Det er det, der betyder noget. Også selvom man synes, at det måske ikke er på sin plads, som man siger, så forsøg at lade være med at fornægte Jesus. Men tag det der lille lys, man har, og se, altså, det skal bare skinne klar. Det er jo en, det advent handler om. At vi venter Jesu komme. At vi har en længsel efter, at Jesus han kommer. Jeg ved godt, at de fleste de tænker på, at nu har vi advent, så er det juleaften, vi venter på. At det er den, vi... Men det er jo egentlig også lige så meget, at vi venter på, at Jesus han kommer igen. Jeg ved godt, at vi ikke så normalt har sådan en kirkehøjtid, at vi har jul og påske, og hans død og opstandelse, og fejrer vi. Men Jesu genkomst fejrer også Helligåndens komme, og men den skal vi ikke glemme at fejre. At vi skal forvente, at han kommer igen. Jøderne, de forventer jo stadigvæk, at han kommer. De har jo stadigvæk en ekstra tallerken sat på til deres påskemåltid. Fordi de,
De venter jo stadig på, Messias han kommer. Messias kommer igen. Og den længsel, den må vi også have. At Messias kommer igen. Han har været her, ja. Men han kommer altså også igen. Amen.